Vi har drikkevarer. Bare henter den, okay? Hey. Skal han i bølgen blå? Ja, nu skal jeg jo snart tage et valg. Ej, det er far, du snakker, mor. Ja. Det er far, du snakker, mor. Ja. Jeg kan da godt lege, at jeg skal til at bruge. Det har jeg noget. At gå i vand. Nej, et frivilligt. Han kan altså ikke stå og vinke til dig, Henriette. Han har gjort det en gang. Nå, okay. Fordi mig Morten den eneste med hår. Ja, det er han. Og jeg har bare klippet ham ekstra hårdt den her gang. Når han er svejshjelm på, så den næver i det her side, hvor Ja. så får han ellers for nogle tur med trimmer. Jakob, så er det godt. Op bag i. Nej, slut.